Ja, vi er på en royale scene sammen med Pokémon. Jolly Stock, velkommen til. Tak. Pokémon by Jolly Stock. Brudevalsen. Hvordan kommer vi fra start? Det gør vi nemmest ved at lære grundtrinene. Vi indtager en start-pussy-tur, som er sådan. Okay. Vi skal måske lige fortælle, du arbejder til daglig på, ikke på krebseskole, men på... På krebs. Jeg arbejder med krebs. Så indtager vi posituren, og så øver vi grundtrinene, som i al sin enkelhed går sådan her. Musik. Prøv at gå med. Føl musikken. Ja. Ja. Er I med? Start posituren. Ja, det er smukt. Ja. Og knæk ned. Og... Det er brudvalsen. Det er brudvalsen. Sådan der. Sådan. Det er de tre trin, man har behov for. Lad os lige få musikken ned en gang her i gang. Jeg troede, man skulle røre ved hinanden på en eller anden facon. I en form for dansefatning. Ja, I må gerne, men så skal det være rent privat. Men... Ja, men er der ikke noget, man har set, vi kan lige vise på et vis? Er der noget med... Er det ikke sådan noget? Hvor kommer kærligheden ind i de trin, du har vist os her? Dernede? Det er den. Hvor lang tid har du undervist i dans? Det har jeg gjort i... siden klokken 9. Det lyder dejligt, og vi føler os meget rustet til at danse med, når bryllupsvalsen skal danses. Men nu vil du opføre en lille dans, og det skal være nummeret Long Live the American Dream, har jeg fået at vide. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Værsgod til Pokémon Bjørnstok. Musik.